Voila! Okay, det var meget mærkeligt intro. Ja, det var det godt. Ja, det var, ja. Undskyld den intro. Ja, det var også en overraskelse. Ja. Men, ved du hvad, det er længe siden, og det er en pisse dårlig kameravinkel. Så det gør vi altså lige hurtigt. Vi, ja, os, mig og ham. Ja, det skulle Ja. mig og ham her, mongolen her. Ja. Han er jo lidt... Også ham. Vi er begge to lidt specielt. Det er derfor, at vi skal fortælle jer, hvad vi har været væk. Det er derfor, vi skal fortælle jer, hvorfor vi har været væk i så lang tid. Præcis. Og ja, for det første kan vi sammen til. Jeg er på efterskole, og nu er jeg på uddannelse. Ja, jeg er på efterskole, han er på uddannelse. Ja, men jeg har også været på efterskole. Ja. Så det er jo... Vi har ikke rigtig haft tid til at komme ud og så besøge nogle ordentligt nøjere steder. Nej, det har men det kan jeg men der kommer noget snart igen. Ja. Også hvor vi tager ud til noget nøjere noget. Ja. Men også... et andet lille side project. Ja, og så kommer der så det store projekt, vi er i gang med. Det skal jeg glæde jer til. Ja, det skal det er noget, vi har gjort før, og nu som vi fortsætter på. Ja, hvis man følger min main kanal, så vil man... vi har lavet noget. Mig og ham er min gode venner, vi har nemlig lavet noget filmværk. Men nu er der også sådan noget, nu er der heller ikke så meget strøm på telefonen. Men skriv lige ned i kommentarerne, hvad I tror, det er.